Hej, jeg hedder Marianne Wulff. Jeg har været her på Hørsholm Bibliotek siden 1987. Først var jeg børnebibliotekar, så blev jeg voksenbibliotekar, og nu er jeg afdelingsleder for begge afdelinger. Der er meget, der ændrer sig siden da. Det væsentligste er, at dengang var vi 44 ansatte, og nu er vi 22. Men dengang tog mange arbejdsopgaver også meget længere tid. Der havde vi et kortkartotek, det vil sige, at alle bøgerne skulle slås op i kartoteket. Så skulle vi hen på hylden og se, om de var hjemme. Nu kan vi lige taste ind på vores computer i bibliotekets søgesystem og se, om vi har bøgerne, om de er hjemme. Og hvis ikke de er, så reserverer vi det, eller vi bestiller fra et andet bibliotek, hvor vi kan se, at bøgerne er hjemme. Nu taler jeg om bøger, men biblioteket har jo meget andet. Vi har lydbøger, både til CD-afspillere, MP3-afspillere og også digitalt. Det vil sige, at bøger bliver downloadet, så de kan høres på en computer eller på en MP3-afspiller. For 25 år siden var lydbøger forbeholdt svagt seende. Men nu er det heldigvis for alle, så man kan høre en bog, når man kører i bil eller dyrker fitness. Film var der ikke noget af på biblioteket for 25 år siden. Men langsomt kom videoerne til. Og nu har vi et stort udvalg af film på DVD. Og desuden er det blevet muligt at downloade film fra det, der hedder Filmstriben. Musik, det havde biblioteket også for 25 år siden. Der havde vi hele Caroline Mathilde-salen som et stort musikbibliotek. Senere blev det rykket herind, og nu har vi musik på CD, men det var nok ikke længe, for downloadning af musik, det tager mere og mere over. Med den hurtige, voksne digitale udvikling har biblioteket fået en vigtig rolle som et undervisningssted. Vi holder korte kurser i brugen af internettet og stiller PC'er til rådighed, så alle kan bruge dem. Noget af det bedste, jeg ved, men også noget, der er en kæmpe udfordring, det er at hjælpe gymnasieelever. Før i tiden så skrev de en rapport om et emne inden for et fagområde. For eksempel om Cuba-krisen eller analyse af en bog. Nu skal de kombinere flere fagområder inden for det, der hedder AT-opgaver eller SRP-opgaver. AT står for almen studieforberedelse, og SRP det betyder studieretningsprojekt. Her skal vi så hjælpe med at finde bøger, artikler, filmklip eller andet, og det skal dække flere fagområder. Vælger de for eksempel at skrive inden for historie og dansk, kan de stadigvæk godt vælge Cuba-krisen, men der skal desuden indgå en litterær analysedel. Jeg synes, det er nogle voldsomme krav, der bliver stillet til gymnasieeleverne nu. Og vi ser også mange forældre, som bliver en stor del af opgaven. Men det er nu også rart, når de unge kommer tilbage til os og siger tusind tak for vores hjælp. Hver anden måned samler vi bøger sammen til de ældre, som ikke selv kan komme på biblioteket. Tidligere, da vi var mange flere ansatte, tog vi hjem til de ældre for at snakke med dem, så vi vidste, hvad de interesserede sig for, så vi kunne samle de rigtige bøger sammen til dem. Men nu ringer vi måske til dem, eller også er flere af de ældre blevet i stand til selv at maile deres ønsker til os. Biblioteket er ikke kun bøger, musik og alt det andet, vi har snakket om. Vi er også et kulturhus, hvor der skal ske noget levende kultur. Derfor gør vi meget ud af at afholde forskellige arrangementer. Jeg har i mange år været ansvarlig for bibliotekets arrangementer, og det er altid spændende, hvad vi kan få af forfattere og foredragsholdere. Så her kommer en dyb sætning. Den opstod til det første foredrag, til min store overraskelse som en talefejl. Det lyder sådan her. Der er aldrig nogensinde noget, der kan forhindre, der kan diskvalificere det forhåndenværende øjeblik fra at være det forhåndenværende øjeblik. Det tager vi lige igen. Altså, der er aldrig nogensinde noget, der kan diskvalificere det forhåndenværende øjeblik fra at være det forhåndenværende øjeblik. Det betyder, at vi behøver ikke gøre noget ved øjeblikket, for det kan blive et rigtigt øjeblik. Men vi lever et liv, hvor vi først skal komme os over fortiden, og så venter vi på, at fremtiden skal indfinde sig så dejligt, at den kan gøre sig fortjent til vores nærvær. Held og lykke! I de senere år har vi holdt booktalk, hvor vi selv fortæller om de nye bøger og bøger, vi holder af. Og det er til stor glæde for de mange læsekreds, der er her i kommunen. Vi gør os i det hele taget stor umage med alle vores arrangementer.
og prøver at tilgodese både børn og unge. Det er altid dejligt, når de kommer og er med i en hyggelig og spændende aften.